albumet We Are Dancing Dirt, det er vores historie. Og det var meget, meget vigtigt for mig også at vise det i coveret. Det er mig, der har lavet coveret. Hvis man kigger godt efter, så er vi altså ude i meget små miniatyrbilleder, hvor jeg har været inde og grave fra helt tilbage gamle dage, da vi startede for 5 år siden, og helt op til nu, til den dag i dag. For eksempel har vi her, da vi vinder kajakkanonen, et rimelig vigtigt øjeblik for os, men vi har altså også, hvor vi er pissefulde nogle steder, og vi har også et billede, hvor at Jes og Christoffer står ved siden af brødrene Olsen. Og ser I med, så er I kommet på coveret, drenge. Sådan er det. Men det, jeg synes, det var rigtig, rigtig vigtigt for mig at være helt gennemsigtig og at vise præcis, hvem Dance with Dirt er, fordi det er nogle gange dem, vi er.